Jamen, tak for det. Tak fordi jeg måtte komme og tale på denne skønne grundlovsdag. Jeg tillader mig lige at starte. Det er måske et lidt våget citat her på en farsdag. Men det ligger mig, det ligger mig tæt på at citere fra en annonce i sin tid. Nødderne knækker vi selv. Det var jo et citat fra nogle af de fællesannoncer, som LO, Dansk Arbejdsgiverforening, forud for folkeafstemningen i oktober 72, rykkede ind i samtlige dagblade i dette land, og som skulle forsikre os om, at vi i fremtiden under EF selv kunne forhandle vores overenskomster uden indblanding udefra og med strejkeret og hele politiavsen intakt. Ja, nu er det jo altså først og fremmest grundlovsdag, og der kan det jo altså så også være godt at minde om nogle af de løgne, som var med til at trække os ind i EF dengang. Modstanderne dengang, de stillede et meget, meget stort spørgsmålstegn ved, om det var muligt at opretholde de specielle nordiske og nordeuropæiske forhold på arbejdsmarkedet, hvor fagbevægelser og arbejdsgivere, de selv afgjorde forholdene på arbejdsmarkedet. Løn, arbejdstid, tillæg for ubekvem arbejdstid, ubekvemme forhold i det hele taget, pensionsforhold er kommet til, og meget andet. Alt det, der står i vores overenskomster. Og når man så ser på det sidste skud i den udvikling, ja, så ved jeg godt, hvem der havde ret, og hvem det var, der løj der tilbage i 72. I det hele taget så forekommer det mig, at stort set alt, hvad modstanderne dengang forudså, det faktisk er blevet til virkelighed. I stedet for at fokusere på flæskepriser og rent økonomiske fordele, som jo øvrigt også har vist sig at være ret så tvivlsomme, så forudsagde modstanderne dengang, at EF det var et politisk projekt med en statsdannelse som mål, og altså en ophævelse af de europæiske nationalstater til fordel for en europæisk union. Og hvad er det, vi har fået? Ja, vi har da fået en regering, kommissionen med præsident nu og udenrigsminister. Vi har også fået et parlament som en begrænset indflydelse, men dog et parlament. Men hvor Danmark jo vælger 13 ud af 736 medlemmer. Det er så heller ikke meningen, at de skal betragte sig som danskere, og de skal betragte sig som europæere i en europæisk stat. Vi har fået en udenrigspolitik. Vi har fået forsøg på at opbygge en egentlig europæisk hær. Vi har ophævet de indre grænser, fordi ligesom der ikke er grænser mellem Jylland og Fyn og Sjælland, så skal der jo heller ikke være grænser mellem Danmark, Tyskland og Frankrig, hvis vi befinder os i den samme europæiske stat. Og vi har fået forsvar af de fælles ydergrænser, det skal man jo have. Fort Europa, kalder vi det. Og vi har fået en fælles mønt. Det er da noget af det mest karakteristiske ved en stat. Det er da dog, at den har en mønt, en fælles mønt. Men det betyder selvfølgelig også, at man har en fælles. Og i EU's tilfælde er det altså en monetaristisk, det vil sige en borgerlig økonomisk politik, hvor Europagten jo altså føjer sig uskyndt til udviklingen. Med krav om løntilbageholdenhed, og det er jo især de offentlige lønninger, fordi dem kan man jo styre direkte. Med krav om senere tilbagetrækning, for Danmarks vedkommende afskaffelse af efterlønsordningen, højere pensionsalder, og med krav om begrænsning af de offentlige udgifter. Det fører blandt andet til fælles skattepolitik, fælles finanspolitik. Ja, så har vi jo altså også fået, det hører med jo, et flag og en nationalsang som en. Men det er jo alt sammen tydelige tegn på, at vi har at gøre med en statsdannelse. Omkring Europagten er der så at sige, at ja, den endte ganske vist som, hvad skal man sige, en politisk aftale. Men det er jo endnu et skridt på vejen mod EU-staten. For man vedtager jo ikke sådan noget, uden at man faktisk også mener det, at der skal gøres noget ved det. Og det bidrager rent faktisk til afvikling af den danske model, hvor arbejdsmarkedsforholdene jo kun er en del, om end en vigtig del, men en dansk model, som jo er fundamentet i velfærdsstaten. Og så siger jeg flexicurity, som et begreb, vi efterhånden vel alle sammen kender,
som betyder, at man har et fleksibelt arbejdsmarked, hyr og fyr, uden de vilde store begrænsninger, men samtidig et dagpengesystem, som sikrer folk mod at gå for hus og hjem, og en aktiv arbejdsmarkedspolitik, som sikrer, at folk kan uddanne sig, kan opkvalificeres eller omskoles. Og det, hvis jeg ellers lige kan få bladret, det har der jo stået en vældig diskussion om. Socialdemokraterne og SF'erne, og også fagbevægelsens top i LO, de mener jo, at i og med, at det kun blev en politisk aftale og ikke en juridisk bindende aftale, så er der metodefrihed nu. Og det kan da godt være, men der skulle da metodefrihed til at nå nøjagtigt de samme liberalistiske mål, altså en monetær økonomisk politik. Derfor var det jo heller ikke tilfældigt, at jeg tror, det var dagen efter, eller et par dage efter, at man havde indgået aftalen med regeringen, at Lars Løkke jo råbte nærmest i Jyllandsposten, at Socialdemokraterne og SF'ernes plan Fair Løsning jo var i klar modstrid med Europagten. Så meget for den aftale. Og der kan man godt, synes jeg i hvert fald, som aktivt fagligt medlem i en LO-fagforening og et LO-forbund, så kan man godt, synes jeg, stille spørgsmål, hvorfor er man så forbenet tilhænger af det her projekt, af den her statsdannelse, at man sælger ud af kerneværdierne, fordi det er det, man er i gang med. Og hvorfor bifalder LO en udvikling, som jo i bund og grund truer med at afvikle fagbevægelsen, og i hvert fald forringer forholdene for 100.000 af LO's egne medlemmer? Så skynder jeg mig straks at sige, at det var jo glædeligt, at den lokale formand, LO-formand Ernst Åskov, betegner Europagten som en glidebane på vej til at afskaffe den danske model. Også selvom der er givet garantier, som han siger, så er det alligevel en glidebane. Det er jo glædeligt. Bare den erkendelse vil trænge videre op til toppen af dansk fagbevægelse, til toppen af LO, til toppen af forbundet. Europagten, som sagt, får sig til en udvikling, hvor også domstolen, DF-domstolen, er i færd med at afvikle arbejdernes og fagbevægelsens aktionsret, strejkeret. Og det er så meget desto mere katastrofalt, som at det er jo et af de midler, man kan tage i brug, hvis man vil stoppe den her udvikling. I en periode på kun et halvt år, fra december 2007 til juni 2008, der faldt der 4 domme ved EF-domstolen, som alle sammen angik arbejdsmarkedet i Europa, men i høj grad i Danmark. Viking Line, Laval, Vaxholm, det var den fra Sverige, Rüffert-dommen og Luxembourg-dommen. Og jeg tillader mig lige at bruge lidt tid, fordi det er sådan ret væsentligt, når vi snakker om de her faglige forhold. I dommen omkring det finske rederi Viking Line, der slog domstolen fast som det mest principielle, at spørgsmålet om kollektiv kampskridt, det hører under EF-domstolen. Fordi aktionsretten kun må anvendes i overensstemmelse med EU-retten. Og dermed afviste domstolen fuldstændig den svenske og den danske regerings påstand om, at spørgsmålet om kollektiv kampskridt ligger helt uden for EU's kompetence. Og dermed ændrede domstolen jo så også med et slag en afgørende forudsætning for svensk og dansk medlemskab i virkeligheden. At EU ikke havde og ikke har kompetence til at blande sig i den kollektive forhandlings- og konfliktret. Nødderne knækker vi jo selv. I dommen mod den svenske fagbevægelse fra Laval, Vaxholm, hvor et lettisk firma forsøgte at foretage nogle byggearbejder i Sverige, så var domstolen yderligere meget klar i mailet. Konflikten var simpelthen ulovlig, fordi det var en ulovlig begrænsning af den frie bevægelighed af tjenesteydelser, og man henviste til EU-traktatens artikel 49, og den var i strid med udstationeringsdirektivet. Og en fortolkning af direktivet, artikel 49, der siger, at udenlandske virksomheder i det hele taget, det vil sige faktisk og absolut, i det hele taget ikke er forpligtet til at betale mere end mindstelønnen,
og de minimumskrav til ferie, barsel og arbejdstid, som der henvises til i udstationeringsdirektivet. Principielt slog domstolen altså fast, at udstationeringsdirektivet ikke er et minimumsdirektiv, som det oprindeligt var blevet hævdet og vedtaget som medlemsstater og fagforeninger således havde ret til at bygge ovenpå. Det er et maksimumdirektiv, som man ikke gennem kollektiv kampskridt må forsøge at tvinge udenlandske tjenesteydere, og det vil i her tilfælde entreprenørfirmaer, til at gå ud over. Voilà, nødderne knækker vi selv. Og for at der ikke skal være nogen tvivl om det, så lægger domstolen det helt åbent frem, hvordan den når frem til den her fortolkning af udstationeringsdirektivet. For hvis det var sådan, at man kunne tvinge udenlandske virksomheder til at betale mere favorable vilkår, så ville det berøve direktivet sine effektive virkninger, som der står i Lavaldommen. Og det ville gøre det mindre tiltrækkende og endnu vanskeligere for disse virksomheder at udføre byggearbejder på svensk område, som det handlede om, og udgør af den grund en restriktion for den frie udveksling af tjenesteydelser. Oven i de her to domme kom så dommen mod den tyske delstat Niedersachsen, hvor delstaten Niedersachsen blev dømt for at stille krav til overenskomstmæssige forhold for udenlandske firmaer, der ville arbejde for delstaten. Og dermed for at lægge hindringer i vejen for den frie bevægelighed af tjenesteydelser. Og i Luxembourg-dommen var det faktisk det samme. Der var det bare en stat, nemlig Luxembourg, som gennem sin lovgivning har forsøgt at værne sig imod social og løndumping, men altså blev dømt for, at det kunne man ikke, fordi det var med til at hindre fri bevægelighed af tjenesteydelser. Konklusionen er, at når der opstår en konflikt mellem faglige og sociale rettigheder på den ene side og det indre markeds krav om kapitalens og arbejdskraftens og tjenesteydelsernes frie bevægelighed på den anden side, så må de faglige og sociale rettigheder vige til fordel for markedets friheder. Nødderne knækker vi selv, eller hvad? Og igen, det er fandme ufatteligt, at fagtoppen i LO og forbundene kan acceptere sådan en udvikling. Og det kan sgu da kun være, fordi de har parkeret deres loyalitet i deres partimedlemskab hos Socialdemokratiet, og ikke hos de 10.000 af medlemmer, der rammes af denne udvikling i form af arbejdsløshed og løndumping. Og det er jo ikke nok med de her domme og Europagt og så videre. Angrebene har jo også sat ind med servicedirektiv, med det nye jordbærplukkerdirektiv, som det har fået navn, det hedder sæsonarbejderdirektiv. Men det skal give lettere og længerevarende adgang for billig arbejdskraft fra lande uden for EU. Det får jeg ikke. Og der skal man så lige være opmærksom på, at det har Danmark faktisk en mulighed for at undgå, i og med at det indgår i den fælles politik, man forsøger at udvikle omkring indvandring. Og dermed hører det altså under vores retsundtagelse. Men lurer mig, når det kommer dertil, om vi så ikke tilslutter os. Og der har også været undervejs et par havnedirektiver, som ganske vist ikke blev til noget. Det er en anden historie, men er lige tilbage til. Men alle direktiver har jo som formål at give muligheder for at benytte billig arbejdskraft, eller billigere arbejdskraft end den, der er i landene rundt omkring til overenskomstmæssige vilkår. Og alt sammen med det formål at sikre den fri bevægelighed for kapital og arbejdskraft til billigst mulige vilkår. Og ude i virkeligheden, der får det her jo selvfølgelig nogle alvorlige konsekvenser, og det har det også fået. Den står nemlig på løndumping, så det vasker sig. Timelønninger på 30-50 kroner i timen, det er ikke helt unormalt efterhånden rundt omkring på vores byggepladser og andre steder. Ikke engang mindsteløn bliver der altså afregnet. Og som et lille kuriosum kunne jeg sige, at vi i de sidste overenskomstforhandlinger her, der var arbejdsgiverforeningen SALA, det er den, som organiserer landbrug blandt andet, fremme med krav om overenskomstmæssige forhold, som man kunne spore tilbage til 1919. Så de har vejret, hvad det her drejer sig om. Men det betyder selvfølgelig, at dansk, i arbejdsgivernes øjne, regeringens øjne, dyr arbejdskraft bliver erstattet med billig østeuropæisk arbejdskraft.
Som jeg sagde, det gælder i byggefagene, hvor flere tusinde polakker og andre arbejder billigt i øjeblikket, på trods af voldsomt stor arbejdsløshed blandt danske byggearbejdere. Så er der lyd igen. Jeg håber, I kunne høre før også. Og det gælder så nogle steder som chaufførerhvervet inden for godstransport. Det er noget, jeg selv kender til fra min egen fagforening, som jo organiserer en hel masse chauffører. Som jo nu enten bliver fyret i bundter og erstattet af billige udenlandske chauffører. Nu er det ikke længere litauer og polakker. Nu er rumænerne blevet billigere, så nu er det dem, der kommer ind. Men det er jo chauffører, der ikke kender hverken til hviletid, eller for den sags skyld færdselsregler. Eller også må de danske chauffører gå voldsomt ned i løn, og det ser man faktisk i øjeblikket, at mange danske chauffører kører for mindsteløn. Og vi ser det på det grønne område, som jeg var inde på, det er det med landbrug og gartnerier, hvor folk blandt andet importeres helt fra Ukraine under påskud af, at de skal have en uddannelse, men som i virkeligheden er en helt ekstremt billig arbejdskraft, og som så nogle gange også oven i hatten bliver behandlet som dyr. Og det gælder inden for hotel, restauration og rengøring, hvor ikke mindst inden for rengøringsområdet privatiseringen har skabt helt umenneskelige arbejdsvilkår i de der rengøringsfirmaer, som i vid udstrækning betjener sig af udenlandsk arbejdskraft til dumping. Og jeg våger altså den påstand, at nogle af de her erhverv på det nærmeste er brudt sammen som områder med ordentlige regulerede arbejdsforhold, og at den danske stat i øvrigt snydes for millioner af kroner i skat og moms. Men det er altså ude i virkeligheden. Det er konsekvenserne, når EU gebærder sig, som de gør med direktiver og domstolsafgørelser og hvad ved jeg. Det er selvfølgelig ikke en tilfældig politik. Det er en helt bevidst politik, man her fører. Og det er især her under krisen blevet meget tydeligt. Alle os, der ikke var med til festen, da det gik rigtig løs, det er os, der skal betale. Lønningerne skal ned. Arbejdsforholdene forringes. Vi skal jo være konkurrencedygtige. Et andet, eller Europagten hedder jo i virkeligheden konkurrencepagten. Og der er faktisk en sammenhæng i det, EU gør. Direktiverne åbner op, som jeg har redegjort for billig udenlandsk arbejdskraft, og dermed pres på lønningerne. Og domstolen, den indskrænker herefter et af de midler, vi kan tage i brug for at værne os mod løndumping, nemlig strejkeret. Europagten anbefaler at fjerne tidlig tilbagetrækning. Som jeg sagde, i Danmark betyder det efterlønens afskaffelse, fordi det selvfølgelig skaber større arbejdsudbud. Det er sådan økonomerne formulerer det. Og dermed pres på lønningerne. Reelt er efterlønnen afskaffet, hvis de vedtager det forlig eller den aftale, de har indgået, regeringen, Dansk Folkeparti og de radikale. Reelt er efterlønnen så afskaffet. I stedet for at skaffe flere arbejdspladser til de arbejdsløse, så øges antallet af arbejdsløse. Det er også meningen. Og det er fordi Venstre, Konservative, Dansk Folkeparti og det radikale har vedtaget, at det er bedre for samfundet, at mennesker er arbejdsløse, end at de får efterløn. Åbenbart. Og der skabes ikke en eneste ny arbejdsplads ved at reducere antallet af efterlønsmodtagere og pensionister, men der bliver flere arbejdsløse. Og ligesom det ikke skaber en eneste ny arbejdsplads at fratage de arbejdsløse deres forsørgelsesgrundlag efter 2 års arbejdsløshed. Men det skaber flere fattige. Flere arbejdsløse, flere fattige. Det betyder pres på lønningerne selvfølgelig. Man kunne jo stille det spørgsmål for eksempel til de radikale, som jo sikrede den her aftale om efterløn. Den humanisme, som ellers er de radikales varemærke, den omfatter tilsyneladende kun flygtninge og indvandrere, og det er godt. Men den omfatter åbenbart ikke hårdt arbejdende danskere, som enten er godt slidte efter mange år på arbejdsmarkedet, eller blot ønsker sig en værdig tilbagetrækning og et værdigt otium. Otium? Ja, det kan man da også bruge sit otium til jo. Men efter et langt arbejdsliv. Det er jo alt sammen meget begrædeligt. Og så begrædeligt skal det jo heller ikke være. Man kunne stille sig spørgsmålet, hvad må der gøres? Ja, efter min mening, så skal der et oprør til. Det er stort set det eneste magthaverne og systemet frygter. Længerevarende uro. Man kunne jo hente inspiration i det arabiske forår, for eksempel. Ja, man kan jo også kigge ud på Europa. Se til de græske og de franske arbejdere.
De er da gået på gaden i det mindste. Eller til de spanske unge. De er da også gået på gaden. Til de unge studerende i England, i London, deres kæmpemæssige demonstrationer. Man kunne også efterligne i al beskedenhed, så kunne man jo også efterligne havnearbejderne, som det lykkedes at nedkæmpe ikke mindre end 2 havnedirektiver, som havde til formål at erstatte dem selv, altså havnearbejderne, med billige udenlandske søfolk, som så skulle deltage i lastning og losning. Det gjorde de gennem en koordineret kamp på tværs af grænser. Jeg var selv en del af det, hvor vi næsten dagligt i den periode snakkede sammen med vores kolleger i Frankrig, i Spanien og Italien, England, Holland, Belgien. Og hvor aktionerne jo bestod af strejker, punktstrejker mod udvalgte skibe, aktionsdage, demonstrationer i Bruxelles, i Rotterdam og i Strasbourg. Jeg synes, man skal bakke kravet om en social protokol op, som det er krævet af det europæiske LO, EFS hedder det, europæiske faglige sammenslutning, hvor man indskriver, og som skal være juridisk bindende i forhold til traktaten også, hvor man indskriver om arbejdstagerrettigheder, blandt andet strejkeretten, som jo altså er kommet i fare, retten til at organisere sig, retten til kollektive aftaler og kampskridt. Faktisk noget af alt det, som kendetegner den danske arbejdsmarkedsmodel, men som EU altså, og den borgerlige regering her i landet, jo altså vil afvikle. Jeg synes også, det gælder om at stille krav til, og i forbindelse med overenskomstforhandlingerne, vi lige været igennem en overenskomstforhandling med de offentlige organisationer, det bliver til en minusløsning. Det synes jeg ikke er vejen frem. Næste år skal det private arbejdsmarked herunder os selv, sagde hun, forhandle overenskomster. Og der synes jeg, det er vigtigt, at man stiller krav til værn mod løndumping. Krav som kædeansvar, hvor den hovedentreprenør, enten han er chauffør eller byggeentreprenør, er ansvarlig for lønninger og moms og skat. Og hvor han ikke kan dække sig under, at det udføres af underentreprenører. Det gælder også at stille krav til at få ret til lønoplysninger, det hele taget oplysninger om de firmaer, der er rundt omkring på byggepladser og på landevejene. Ved den sidste overenskomstforhandling, der fik vi nogle værktøjer, men de er alt for komplicerede at bruge, og det var vi altså også nogen, der advarede imod. Det var faktisk min egen transportgruppe under 3F, der gik i spidsen med det her. Jeg er selv kommet i det store forhandlingsudvalg siden, så nu får jeg chancen, og nu kan I jo så hænge mig op på, at nu må jeg sørge for at være med til at kæmpe de her krav igennem. Det ender nok med, at vi er nødt til at stemme nej til det resultat, for jeg tvivler på, om vi vil være med. Men vi stiller krav, og vi kæmper for det. Kampen gælder jo også krav til en ny regering. Vi forventer, at der kommer en ny regering efter næste valg. Men kommer der så også på det her område, tager jeg lige den kasket på, der hedder Enhedslisten. Vi stiller altså også krav om, at en ny regering fører en ny politik. Og der kan man selvfølgelig sige, at på EU-området, der kan det satme blive en hård nød at knække. Er der noget, som de forenede EU-partier, herunder Socialdemokratiet og SF, er enige om, så er det at stå vagt om EU. Og det er åbenbart lige meget, hvad der kommer derfra. Så der må jeg sige, det kan lille enhedslisten, ensomhedslisten, som min kone kalder det kan de ikke klare alene. Og Dansk Folkeparti, det kan man altså ikke bruge. De har vist, at de er til salg for hvad som helst for deres taburetter. Der skal skabes bevægelse i befolkningen, før de hjemlige magthavere de kommer på bedre tanker. Og det skal være længerevarende. Det er også derfor, at folkebevægelsens indsats, den er helt uvurderlig. Arrangementer som det her, hvor få folk vi end samler, det er uvurderligt. Det er uvurderligt at holde fast i den slags traditioner. Indsatsen i parlamentet gennem pissedygtige parlamentsmedlemmer gennem årene, nu sidst Søren Søndergaard, er ganske fremragende, fin balance mellem at bekæmpe foretagendet og bruge den platform, som en plads i parlamentet jo også er. Og derfor vil jeg selvfølgelig endnu en gang takke mange gange, fordi jeg måtte komme her og tale. Men jeg vil også meget gerne rose arrangørerne for at blive ved og blive ved og blive ved. Det er det, der skal til. Så kommer vi også igennem, og så får vi kæmpet EU ned. Tak for ordet.